Uden Hugoline omkring mig vil min skønhed hurtigt falme. Men først må jeg skaffe Hugo af vejen. Ups. Hvad laver du, din store? Undskyld. Aha. Nu ved jeg det! Så, nu er dagen ved at være færdig. Så mangler vi bare, at Hugoline kommer med bærene. Jeg håber ikke, at jeg forstyrrer familiehyggen. Gør jeg? Ud af mit hus, afskyelige. Du er ikke velkommen. Min egen kære lille trold. Nu er du i spejlets vold. Spred dig straks for alle vinde. Jeg vil ikke se dig nogensinde. Nu mangler jeg bare at finde Hugoline. Vi må vist hellere samle spejlstumperne og redde far. Goddag, boss. Goddag, boss. Lad mig se, hvad I har. Uvurderlige skatte, boss. Nu skal du bare se. Hvad? En sølvstatuette i ægte guld. Hvor uoriginalt. Fjern den. Det var... Hvor genialt. Det skal hænge her. Glimrende. Der er spejlstykket. Åh, far, så lykkedes det. Velkommen til årets hårdeste væddeløb. Med de vildeste svin. Styret af de mest frygtløse vikinger. Hvor vi har en fremmed udfordrer blandt os. Dette barnlige indslag er en for os fuldstændigt ubeskrevet blad. Men det får næppe nogen betydning for løbet. Hvor første præmie er dette glasbillede. Som sædvanligt har vi vores stormester gennem 10 år, Thors Hammerslag, som er der i år er favorit. Foran slæderne har vi vildsvinene, der gennem hele sommeren er fodret med råt kød. Og vi var klar til dette ubarmhjertige kapløb. Vi må desværre erkende, at vi i år er blevet slået af denne ukendte viking. Og overrækker ham hermed førsteprisen. Glasbilledet. Hvilket mesterværk. Og nu tilhører det mig alene. Så stopper vi. Jeg har en vigtig besked til kejseren. Godt. Lad ham passere. Åh, kejser. Det er forfærdeligt. En trold. En farlig trold med en kæmpe snekanon, som kan skyde vores fine borg i sænk og stjæle alle vores skatte. Mit yndlingsbillede. Fang ham.
Notar! Skriv i historiebøgerne, at trolden var 12 meter høj. Mindst. Din skønhed tilhører nu mig for evigt. Hvad? Hvem er den idiot, der våger at forstyrre mig? Mig? Pokkers. Nu havde vi lige samlet det. Men tak for lån. Måske den her vej. Det var... Det der er mit venstre øje. Åh. Hvad